velkommen til. I dag, der skal jeg simpelthen prøve noget ikke engang anderledes som sådan, fordi det er jo egentlig bare challenges. Jeg skal prøve noget, hvor konceptet er lidt anderledes. For i dag skal jeg se, om jeg kan slå gutterne i deres egne udfordringer. Ja! Det fungerer ikke helt lige så godt, når man kun er én. Jeg har nemlig været at kigge på nogle af de forskellige kanaler, og de har simpelthen prøvet noget lidt forskelligt. Jeg har valgt tre af deres udfordringer, som jeg skal prøve i dag. Skal vi ikke bare lige gå over dem? Den første er simpelthen, hvem kan æde en cheeseburger hurtigst? Jeg har derfor valgt at købe to. Jeg har købt tre, men det er bare fordi, jeg er fed svin. De her to skal jeg i hvert fald bruge som forsøg, så jeg får simpelthen to forsøg til hver udfordring. Okay, jeg skulle lige så godt æde den her, når jeg er i gang. Det er egentlig dumt, jeg sidder og æder nu, for jeg skal snart til at æde helt vildt. Anden udfordring, som det er gutterne, de har lavet, det handler om, hvem kan bunde en øl hurtigst. Og jeg igen har valgt at tage to med, så jeg har to forsøg til at prøve. Og jeg håber, det bliver godt. Den sidste udfordring, den går ud på, at jeg skal ud og koge nogle nudler. De har simpelthen spist det, der minder lidt om en China Box-agtig noget. Og jeg tænkte, at jeg kunne ikke finde nogen, der mindede om dem, så jeg tænkte, at dem her, de er sådan nogenlunde okay. Så jeg skal egentlig ud og have kogt noget vand. Godt så. Nu er jeg sat vandet til at koge, og jeg tænker, at den første udfordring, det bliver den her med cheeseburgerne. Det, som der skal ske nu, det er, at jeg tænker, at jeg går lige ind på YouTube nu og finder ud af, hvad rekorden for gutterne var med den her cheeseburger. Og har man 46 sekunder, det er Benny Managel! Okay, så det ser ud som om, at Benny Managel, han har rekorden på 46 sekunder om at sluge sådan en cheeseburger her. Og hvis jeg forstod rigtigt, så har de ikke brugt noget at drikke til den her udfordring. Så det vil jeg selvfølgelig heller ikke gøre. Og de har simpelthen burgeren pakket ud i forvejen. Det vil jeg også gøre. Jeg har fundet et stopur her, som tager tiden. Plus at I kan nok se det på skærmen et eller andet sted. Så skal vi ikke bare prøve om 3, 2, 1, nu. Så slog jeg den med cirka 3 sekunder. Så gutterne, kom at mig. Jeg tænker simpelthen, at 3 sekunder, det er ikke nok. Derfor så vil jeg prøve en gang til at se, om det kan lade sig gøre at slå den endnu bedre, end den var før. Så vi prøver. 3, 2, 1, nu. Jeg slog den med 9 sekunder. Det fungerer stadigvæk, når man kun er en. Jeg slog lige gutterne. Endnu en gang, gutterne. Come at me, what you want, what you want? Første udfordring klaret. Og jeg er ret overrasket over, at jeg rent faktisk kunne gøre det. Så er jeg den eneste, der får sådan en mega mærkelig stemme, når det er, at man får en luftboble i halsen? Det vi gør nu, det er, at vi går ind og finder ud af, hvem der har bundet en øl hurtigst. Du er den, mand! Oj, ja, det går fucking hurtigt. Kom nu. Oj, nej! Så vinder den her Oscar! Yeah! I kan se her, det er Oscar Hole, der vandt med 7,5 sekunder. Jeg tvivler lidt på, at jeg kan klare den her. Der er ikke så meget andet for, end at bare prøve. Jeg var lige ved at tage en tår. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan slå den her. Den er lige... Det er eddermame hurtigt at drikke en øl på 7 sekunder. Men vi prøver. 3, 2, 1. Sekunder. Jeg græder forresten. Det værste det er, at jeg skal op på arbejde i morgen, så jeg ved ikke helt, om jeg skal tage en mere. Jeg kunne simpelthen ikke direkte slå den, men jeg er i hvert fald på tid med Oscars. Så igen, gutterne. Skal jeg vitterligt skaffe mit eget team af YouTubere, så vi kan lave noget gutterne versus
De andre. Hvis jeg laver et team med nogle af de andre YouTubere, så kommer vi til at blive kaldt De andre. Min den ligger også på 7 sekunder, så, og min mave den er sådan rimelig fyldt. Så jeg tænker lige, at jeg tager en lille pause, inden jeg går i gang med de der nudler. Til den sidste udfordring her, der går det ud på, at jeg skal spise to af de her bokse her. Og det viser sig, at gutterne de har godt nok brugt nogle bokse, hvor der var ris i. Men jeg kunne ikke finde noget, der mindede om de bokse, så derfor så jeg købt nogle med nudler i. Så kommer manden, som kommer ind og siger, jeg tror jeg vil nyde min mad. Jeg kan ikke så godt lide Thai Cubes. Det er Tobi, og Tobi har en tid på 2 minutter og 9 sekunder. Jeg skal simpelthen, jeg kan spise to af dem her. Og det skal simpelthen se, om jeg kan gøre det på under 2 minutter og 9 sekunder. Jeg ved, de havde noget at drikke til den her udfordring, så derfor så har jeg taget 2 glas vand med i tilfælde af, at jeg lige skal sluge lidt for hårdt. Og jeg kan se, at deres tid den starter simpelthen, når de samler dem her op. Så det vil sige, at jeg skal faktisk starte tiden, og så tage dem op og så hælde dem ud i. Det finder vi lige ud af, hvordan det kommer til at give mening. Jeg er sådan lidt om, at den her den overhovedet minder om den med deres udfordring, fordi de havde sovet så alt muligt lækkert. Så jeg tænker faktisk, at jeg prøver at se, om jeg kan slå den uden noget som helst på andet end det her. Men ja, indtil videre, der har jeg slået den første, og jeg står lige med nummer 2. Nu tror jeg, at de er ved at være sådan, de har en okay temperatur nu. Det der sker, det er, at jeg starter tiden, hælder det her ud, og så går jeg bare i gang med det. Der er sådan set ikke så meget mere i det. Og jeg har kun ét forsøg til det her. 3, 2, 1, nu! Tom, det var cirka lige så meget mad, som gutterne de skulle æde. Der var noget krydderi på den der var stærk. Men altså, jeg har lige slået gutterne i to af deres udfordringer og stået lige med en af dem. Tobias har spist cirka samme mængde mad, som jeg gjorde i den her. Han brugte 2 minutter og 9 sekunder. Jeg brugte 1 minut og cirka 42 sekunder. Bund i 0, der deler jeg rekorden med Oscar Hole på nuværende tidspunkt med 7 sekunder. Og til sidst cheeseburgeren, der vandt jeg over Benjamin Managel, som havde en tid på 46 sekunder. Den slog jeg med 9 sekunder. Så skal vi ikke lige lave en gutterne her til sidst, og så lige lave et ordentligt godt skrig. Ja! Det virker. Det er simpelthen for dumt det her. Tusind tak fordi I så med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne give den et like. Jeg ved ikke om I kunne tænke noget, der minder om det her, eller hvordan det skal være. Men hvis I har nogle idéer til, hvordan det kunne være, så skriv det her nede i kommentarfeltet. Til sidst er der ikke så meget at sige, end at husk at trykke på subscribe-knappen, så lad den bliver grå i stedet for rød. Så kan I trykke på klokken, for så kommer min video op i jeres subbox. I kan også støtte mig med 29 kroner hver måned ved at trykke på bliv medlem, den skulle være lige nede under videoen. Og til allersidst er der ikke så meget at sige, end tak fordi I så med. Og indtil næste gang så, bye bye! Jeg har det skrald nu. Det gør jeg fandme ikke igen. Fy for satan. Lige inden den her video den slutter, så vil jeg rigtig gerne sige tak til alle mine medlemmer. De vil stå på skærmen nu.